Jeg hedder John Aslak. Jeg har Aalborg Chokoladen. Vi producerer eksklusiv håndlavet chokolade. Vi elsker faktisk chokolade her på fabrikken, hvis folk skulle have tvivl. Vi producerer rigtig meget til Danmark. Vores produktion består i alle vores produkter, fra dragéprodukter til fyldt chokolade til sukkerfri chokolade, så vi kan servicere en hel chokoladebutik. Vi synes, det er rigtig positivt at drive virksomhed her i Aalborg. Vi er blevet taget rigtig godt imod her i Aalborg af aalborgenserne for det første, af de kommunale og universiteter og handelsskoler osv. Og det, der er rigtig vigtigt for selve vores brand, det er, at vi producerer et eksklusivt produkt, så vi ved, at det er knivskarpt, så vi præsenterer ind i Aalborg, og det er det, vi rigtig gerne vil. Erhvervsliv her i Aalborg synes jeg, det er et godt engagement. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange forskellige netværk, og jeg er med i et par stykker af dem. Og det er meget spændende at møde op i de forskellige netværk, hvor man sidder og drøfter forskellige problemstillinger og positive ting også blandt andet. Nu kan jeg kun snakke for fødevarer eksempelvis. Jeg synes, vi har nogle af de bedste restauranter i Danmark. Jeg synes, vores fødevarer i Nordjylland i al almindelighed, også i Aalborg, er rigtig godt og har mega høj kvalitet. Det synes jeg, man skal være stolt af. Vores samarbejde med Aalborg Kommune er rigtig godt. Vi bruger rigtig mange af deres institutioner, blandt andet Ålykke og Virkelyst, til at hjælpe os i spidsbelastninger. De hjælper os med at folde nogle æsker blandt andet. Hvis vi har en ordre på 13.000 eller 14.000 æsker, så får de lov til at hjælpe med de forskellige ting. Jeg synes, at erhvervslivet her i Aalborg burde stå sammen om at kæmpe for det første at få en tredje Limfjordsforbindelse. Jeg synes heller ikke, at erhvervslivet burde være så tilbageholdende og så ydmyg. Jeg synes, vi har nogle af verdens bedste produkter her i Nordjylland. Så det synes jeg helt klart, at vi burde brand endnu mere. Vi kommer med nye produkter her i løbet af efteråret og 2020. Så det kræver også en del mere plads og en del andre maskiner, også blandt andet i vores produktion. Det glæder os helt vildt. Det er meget, meget spændende, synes vi i hvert fald. Det smager sindssygt godt. Og vi har også været tegnebrætter inden for kort tid. Der flytter vi ind i vores fabrik og gerne bygge endnu større. Har bedre plads til lag osv. Plus, at vi har fundet nogle rigtig spændende steder, hvor vi kunne placere en fabrik. Så vi har fundet et sted, hvor vi skal hen. Ude på Aalborg Havn.